Du er i byen, og du har det sjovt. Du fester med dine venner. Men på et eller andet tidspunkt, så skal du hjem igen. Det tænker du går nu, for du har det sjovt. Men når du skal hjem, hvordan kommer du så hjem? Du går hjem. Det kan du godt. Der sker jo ikke dig noget. Men hvad nu hvis der gjorde? Hvad nu hvis? Tænk dig om. Kom ordentligt hjem. Du kan ikke undværes.